my god! So yeah, new and ready. What the fuck, Gabby? Woo! Stuck up, so. So yeah, new and ready. What the fuck? Oh, hello, Kevin. So yeah, new and ready. What the fuck? What? What? Martin, kom tilbage her lige nu. What? Ja. Hold nu kæft! Det må man ikke. Ja. Det gjorde jeg også. Jeg dør tidligt, mand. Altså, det er jo det fantastisk skønne ved at livestream hele tiden, det er jo alt, hvad jeg siger, bliver bare brugt imod mig.